En stor sten, der bulrer afsted mod en borg, mens den pløjer igennem køer, tårne og kanoner. Kunne det blive meget bedre? Jo, måske hvis det nu også havde nogle mega fede filmsekvenser. Mærsk, if you have seen... Oh mon dieu! Je savais que vous viendriez! Jason... Je suis prête à détruire l'ennemi! Oh? Ici, nous mettrons les catapultes. Det er præcis, hvad vi finder i Rock of Ages 2 Bigger and Bolder, der lige er udkommet til Nintendo Switch. Det er et spil propfyldt med ordspil og en animationsstil, der minder ret så meget om Monty Pythons flyvende cirkus. Og så formår det faktisk også at være pænt underholdende. I det originale spil spillede vi som Sisyphos, mens vi i den her omgang skal kaste os ud i spillet som Titanen Atlas. Det her er en animationsstil, der lugter langt væk af Terry Gilliam, og på den bedst tænkelige måde. Da jeg spillede det derhjemme med min familie, blev humoren kaldt pruttende og dum, men jeg var uendelig godt underholdt af de mange fantastiske animerede filmsekvenser. For eksempel, da vi får en forklaring bag Edvard Munchs skriget. Eller en Salvador Dalí-scene med den famøse brændende giraf. Eller når Van Gogh skærer sit eget øre af, spiser det og så gror et nyt. Humoren i Rock of Ages 2 er altså spot on. Referencen til de eksisterende figurer, virkelige eller ej, appellerer til mig, og den latterlige, komiske og måske barnlige tilgang er ligeledes en fuldtræffer. Så må gameplayet til gengæld skuffe, tænker du nok, men nej nej. Spillet spilles som en sær hybrid mellem Tower Defense, hvor man beskytter sin borg, og et ræsspil, hvor man pløjer gennem modstanderens forhindringer for at vælte deres borg med store, runde klippestykker. Præmisset forklares egentlig temmelig godt i indledningen til spillets historiedel. As I was saying, all major battles in history were won by throwing giant boulders down a hill. Napoleon, what did I just say? How would you defeat the British? Eh bien, une artillerie très mobile combinée à des manœuvres qui placent mon ennemi dans... Der er masser af muligheder for, hvordan man kan forsvare sig, og ligeledes er det virkelig underholdende at tæve igennem modstanderens forsvar. Banerne er meget anderledes og forskellige, og udtrykker rigtig fint, hvem man kæmper imod. Specielt forsvaret bliver gjort rigtig spændende med de mange units, man kan benytte sig af, og hvordan man kan placere den på de forskellige baner. Mine favoritter er de særste enheder, som f.eks. en stor hval eller luftballon. Det er tilfredsstillende at sætte et ordentligt forsvar og forsinke modstanderen så meget som muligt. Ligeledes er det super fedt at omgå modstanderens forsvar, så altså overordnet set, så er det ret fantastisk på alle fronter. Men ja, der er desværre et men. Det her spil kører ikke særlig godt på Nintendo Switch. Der er en drastisk grafisk forskel fra håndhold til fjernsyn, og der er også en del framerate-problemer, når man kører med de store klippestykker. Og på nuværende tidspunkt er det nærmest ingen, der spiller online, så det har ikke været muligt at finde nogen modstandere. Rock of Ages 2 Bigger and Bolder er et virkelig sjovt og underholdende spil. Det er til med udfordrende i dets gameplay, og så er animationsstilen en ren fornøjelse både i og uden for banerne. Det er dog ærgerligt, at Switch-versionen er så dårligt optimeret, men det sniger sig alligevel op på de 4 stjerner. Måske mest af alt, fordi jeg virkelig, virkelig elsker Monty Python. Hooray! Now maybe we have a chance against King Richard's army. Hey! King Richard's army! It's that one coming here to kill us! Oh!